Hvad så alle jer, der ser ud store og små hunde og katte, og jeg tror, jeg ser nogle dyr med herude også. Men lad os bare få det på i rene. Jeg er i gang. Jeg skal til at spille Minecraft. Og lad os bare få kameraet hen på Minecraft. Se, så kan I se mig. Jeg er lige i gang med at spille nu. Lad os starte. Og hernede har jeg en kiste med alle mulige mærkelige ting i. Det er jo ikke nogle ting derinde. Og så har jeg en casino. Og så kan man se, så kan jeg vinde alle mine ting. Så kan jeg for eksempel hive den. Jernrustning. Guldhoved. Jackpot. Så kan vi på et tidspunkt lave det her til en server. Og alle jer, der liker den her video, og skriver en kommentar, om I gerne vil have det her til en server. Og jeg skal nok, når jeg bliver lidt ældre, og lave det her til en server. Og så kan I møde mig. Navnet er David Willum Nielsen. I kan bare skrive Minecraft David Willum Nielsen. Sådan en på YouTube, så finder I min video. Så kan I se, der står doner for at donere ting for at spille casino. Det var sådan et casino. Så kan I se, så har jeg sådan et hoppesystem, så jeg kan for eksempel smide nogle dirt blocks derind. Og så kan jeg gå herind og kigge i min kiste. Så alle de ting I har, så kan I smide dem sådan her. Eller sådan her. Så hvis I kan lave det ind til en server og sammen med mig, og så kan vi lave så kan vi lave alle mulige ting ud der. Jeg skal lige ned og se til min form af æg. 0 æg. Jeg kan lide nogle æg. Dobbeltklik på æg. Og så har jeg alle mulige ting her. Der er flere ting, alle mulige gode ting. Så har jeg alle. Så kan I også få min bog, der hedder bog og et eller andet. Så kan man se, så hvis jeg lige læser en nat sad jeg i fangekælderen. Jeg kan købe den, og så kan jeg lave den videre. Og jeg kan lave bogen til en rigtig stor bog. Så har jeg en ovn her, og jeg smelter til den. Så har en blokkiste. Og så en tingkiste. Og så har jeg ikke så meget at sige i en farvel, folkens.